Nu har jeg fået startet et projekt op på baggrund af denne her template, altså ved at klikke på templaten som shortcut, der ligger derude. Og nu kan man jo ikke se noget, jeg er her, men hvis jeg lige går ind under View, User Interface, og så lige går ind under Recent Files, så kommer jeg herud. Så man kan faktisk, selvom man har åbnet et projekt, så kan man godt komme derud. Så det, jeg sådan set har gjort, det er, at jeg har klikket på den der template, og så fået startet projektet op, ikke? Sådan. Og det første, jeg vil gøre, det er at finde ud af, hvad skal mit projekt hedde. Da det her er en terrænmodel, så åbner jeg mit Excel-ark, og der vil jeg så gennemgå det, som der står her. I Excel-arket, hvis jeg zoomer lidt ind, så er det måske lidt nemmere at se. I Excel-arket, så er der nogle ting, der skal udfyldes. Så kommer. Nu står hele stibetegnet, så man kan se faktisk, hvor den ligger henne. Så hvis jeg printer det her ud, så vil jeg jo faktisk kunne finde det igen, ikke? Så det er jo lidt en fordel, at den automatisk gør det. Virksomhedens navn, der kan I selv bestemme, hvad det er. Jeg arbejder for Kia, så det er derfor, der står det. Det er dejligt kort. Kræver ingen fantasi. Så er der projekt-ID. Det projekt-ID, som det er, at det her, det er anden A. Er det ikke rigtigt? Så anden A, G4. G4, det er fordi, jeg bare tager udgangspunkt i G4. Et eller andet skal jeg jo bruge. Så det er projekt-ID, og det skal der også være. Så er der et projektnavn, der kan man jo skrive det, man nu er her, det er dokument. Dokumenthåndtering. A104. Sådan. Det, jeg har med at gøre her, det er... Er det Trongården, tror jeg, det hedder? Og så er det terrænfil. Terrænmodel. Så jeg kalder det Trongården terrænmodel. Og jeg har en fil mere, som jeg laver lige om lidt. Og den kan jeg jo lige så godt også give et navn. Så jeg tog bare denne her op, så jeg Ctrl-C og hoppede derned, og så jeg Ctrl-V. Og så retter jeg den, og så i stedet for terrænmodel, så skriver jeg bygningsmodel. Bygningsmodel. Sådan der. Så jeg laver altså to filer, nu jeg er herinde. En terrænmodel og en bygningsmodel. Så er Excel-arket bygget sådan op af... I hvert fald, når I efterhånden finder ud af, at der er ret mange navne, der står og begynder at dukke op her, så kan det være svært, når man kigger her, hvor fanden er. Man kan meget nemt komme til at vælge noget ovenover, nedover eller noget andet. Så arket er bygget op sådan, at lige så snart man har skrevet noget i et felt her, det kan bare være en enkelt bogstav, så bliver denne her ude lavet om til et ettal. Og det gør så, at når jeg siger skjul alle, så skjuler den alle de tomme linjer, der ligger nedenunder, sådan så man kan se den nederste linje, man skriver i. Og da jeg ikke skal have den der, så sletter jeg lige den også. Og skal man lige huske at sige skjul alle igen her. Så nu kan I se, nu ser jeg kun det. Når jeg vil se det hele, så trykker jeg herop, vis alle. Og så ser jeg det hele. Så det er bare at trykke. Det er også sådan en filter her, man også kan bruge det. Det er lavet på sådan. Så skal der nogle datoer på, og da vi har den 5. 9. 20. 18, så tager jeg og sætter den dato ind. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Det sætter jeg ind der, alle de steder. Det er ikke helt korrekt. Der er en versionsdato. Når vi giver en versionering, så bør der være en versionsdato. Og så er der første udgivelsesdato. Men der vil ikke have udgivet det her endnu. Så man kan sige, at i grunden skulle der jo sådan set heller ikke være noget, før vi begynder at udgive. Så er der det felt, der hedder udarbejde af. Og der kan man skrive hvad som helst. Så jeg kan sådan set skrive, hvad er nu i det. Det kan også være, at jeg bare vil kunne vælge ud fra det her. Den her vælger, der er. Og... det kræver så, at man ligesom bygger det op. Og inde under den her fanblad, der hedder koder, der kan man lægge koder ind. Og hvis man lige bladrer helt til venstre, så ligger koderne herovre. Og der kan man jo så skrive nogle af de koder. Nogle af de filer, vi laver typisk modellerne, det er jo noget, man ligesom laver fælles hele gruppen. Så derfor kunne det være en god idé at have noget, der hedder anden semester. Klasse A. Det er anden semester, klasse A. Og så er det gruppe. Gruppe 4 for eksempel, ikke? Og den vil jeg så kalde NAG4. Så det er initialer der. Så er der måske en, der hedder No Name, eller Nielsen Nielsen, eller hvad det nu kan være. Det kan være NN. Der er også en, der hedder Jørgen Antonsen, og så kunne det stå BJA her. Så der kan man altså udfylde med de, og jeg tænker 1, 2, 3, 4, 5, 6, der er nok ikke så mange. Jeg tænker, grupperne plejer at være på 4, maks 5. Og derfor så har jeg lavet 6. Så er der plads til også undtagelserne. Så nu kan man altså vælge ved at klikke på den her ord, der kan man vælge, hvad det er, hvem det er. Sådan så, at de bliver lagt ind her. Så det er anden AG4. Så er der dokumentformen.
den skal vi også have lagt ind, og det er en model. Man kan gå ind og vælge her, det er CAD-model, og den skal også ind, den ligger der. Så er der indholdstype. Og der går man ned og finder noget her, I kan se, se noget, der er nogle C-bogstaver, og der skal vi faktisk ned og finde C07. Der, og så skal I ned og finde model. Og det skal jeg også stå nede under. Det vil sige, når man har fundet den, så kunne man gøre det samme en gang, så man kan godt bare kopiere og smide den ned der. Så der er flere måder at gøre det på. Så nu ligger der indholdstype der. Så er der fasen. Det er en af de ting, som jeg også meget gerne vil have med, hvilken fase er vi i. Og vi er i forprojekter, og det står der allerede forvejen, så det behøver jeg ikke at ændre. Men ellers kunne jeg bare vælge her og vælge den fase, jeg nu er i. Så er der entreprisetype. Det er vi ikke nået til endnu. Det er først ved hovedprojektet, så de filer, I kommer til ved hovedprojektet, der vil I så også ændre den her tage 6 i øvrigt. Og så vil der også være et hovedprojekt hernede, man så kan vælge. Så er den første fil, det var jo en terrænmodel. Det er kort og landmåling. Der vælger man det ud fra de her vidensområder. Så der er det kort og landmåling. Så den skal den først stå til. Den anden skal ikke være kort og landmåling. Det er arkitektur, det er K01. Så det er den der. Så er der etager, det giver ingen mening, kan man sige, og sige, hvilken etage jeg vil være på, når det er en model. Der er vi jo alle sammen, så den springer jeg over, den springer jeg over. Så er der denne her LOD, Level of Design, tror jeg nok. Men ellers kan man læse lidt om det inde hos MTH, viden. Jeg kan vide, om det virker, det link. Det gør det så ikke, det har de flyttet. Men det andet skulle virke, i hvert fald CSS'en. Den åbner direkte en fil herinde, så I kan gå ind og åbne informationsniveauerne, og så kan I læse om informationerne. Det, der måske giver mest mening, det er denne her. Der er nemlig noget visuelt. Er det det, I befinder jer på? Nej, det er det ikke. Er det det? Nej, det er nok heller ikke. Er det her? Nej, vi er nok lidt mere nede her. Så I vil sige sådan et forprojekt, der ligger vi et eller andet hernede omkring 4. Hovedprojektet måske 5. Og der kan man altså bruge de her informationsniveauer. Det må jeg jo snakke lidt med Lars om han vil have det med, eller bygherren. Om I vil have det med. Hvis I ikke vil det, og det har jeg så valgt ikke at gøre, fordi nu mere jeg har med, nu mere besvær giver det jo også. Så er der filtype. Det er en fagmodel, vi arbejder med her. Så derfor er det F2. Og det er jo kun ved CAD. Altså ved modellerne, lige så snart vi er over i sheet, så har vi ikke fagmodeller med. Så skal det ikke være der. Så er det Revit 18. Og der kan man gå ind og vælge andre versioner. Og hvis man finder ud af, at der mangler der en Revit 19, så kunne man gå ind under kode, og så kan man gå herover og se, hvor står det i grunden henne. Det står her. Herover. Og da der er bygget nogle formler op omkring de her, så vil I også se, at der står noget med software herover. Det er nemlig ikke noget, der er med i A104. Det er noget, jeg har tilføjet, fordi jeg synes, det giver mening. Så jeg vil gerne tilføje ind, så markerer jeg de to linjer, der er her, og højreklikker og siger indsæt, og ryk celler nedad. Når jeg gør det på den måde, så vil I lægge mærke til, at jeg bibeholder den faktisk og kan bruges i formlerne. Så her kunne jeg så skrive Revit 2019, og så RE19. Og det vil sige, når jeg får sat det ind der, så vil jeg, og I kan også tilføje noget selv herinde, så vil jeg faktisk gå herind, og så vil jeg kunne vælge Revit 19, hvis det nu var det. Det er det så ikke. Versionsnummer. Det er ikke noget, jeg har her. Jeg har ikke gemt nye versioner. Jeg har ikke udgivet det her til nogen. Jeg har ikke vist det for bygherre eller noget andet, så der er ingen grund til at give det et versionstype. Så har I den stibetegnelse, som, hvor dokumenterne ligger under, eller måske bør ligge under. Og den hedder jo anden AG4, det er jeres projekt-ID. Så er der A5, det betyder, at det er forprojekt. Så er der C07, det betyder, at det er noget med dokumenttegning eller noget i den stil. Og så er der C07.2, og de kommer jo fra de koder, der ligger herovre. Så hvis jeg går ned C07, så kan man se, at det er geometri, hedder det. Og så er der model, og den hedder C0702, så den henter koderne her. Og de koder, de stemmer jo meget godt, eller bør stemme meget godt, overens med de koder, I har herinde. Så der er vi inde under geometri og model, og jeg klikker herom. Så vil I se 2AG4, A5, C07, og se den samme kode. Her der har jeg bare valgt at skrive navn på også, fordi det giver mening i forhold til den menneskelige forståelse af det. Men jeg kunne sådan set godt have bare nøjes med koderne. Så det er lidt det, da jeg gerne vil have projekt-ID mit filnavn. Og det synes jeg er en rigtig god idé, at I også gør, fordi så kan vi identificere jeres filer. Jeg vil også meget gerne have et dokumentnavn i mit filnavn, fordi så kan jeg måske lidt bedre forstå, hvad det er. Det er jo ret svært med de her koder, men til gengæld er det super nemt for computerne, når man skal søge.
Hvis Københavns Kommune havde adskillige, og det har de, kan man sige, filer, jamen så kunne man jo bare søge på K06, så fik man alle sine egne modeller. Så derfor kan det give mening at have det her med. Her der har vi så navnene på filerne her, og der har jeg to, NAG4, og I kan se, der er noget, der er kopieret herovre. De to modeller, som der er genereret her, de er jo sådan set ok, men inde bagved, der ligger der nogle formler, der styrer hele det der. De formler gider jeg ikke at kopiere, så jeg tager lige og markerer de to her, siger Ctrl-C. Og over til højre, der kan man så smide de her navne ind, fordi jeg kommer til at skulle bruge dem. Hvis jeg skrev dem ind manuelt, det kunne jeg også have gjort, så vil jeg helt sikkert nok lave fejl. Så derfor tager jeg lige og smider dem herover, siger Ctrl-V, og så står der IT, der er et problem. Så går man hen og klikker, går ned der, hvor der står 1, 2, 3, klikker på den, så har I filnavnet inde, og det er det rene filnavn, og dem kan I kopiere. Da det er terrænmodellen, vi er ved at arbejde med og skal gemme som det første, så stiller jeg mig på denne her, der hedder terrænmodel, og så siger jeg Ctrl-C. Bare på den celle der. Hopper ind i Revit og gemmer herop. Ved at trykke, da der ikke er gemt noget endnu, så trykker jeg på den her om. Så skal jeg finde mit projekt, for det skal ligge rigtigt i projektet, der ikke har lagt noget ind måske. Så går jeg ind under desktop, går ned og finder jeg sagsmappe, der hedder NAG4. Går ind under forprojektet, går ind under geometri, går ind under model. Herind, der smider I så den fil. Så hvis I lige klikker dernede og siger Ctrl-V, så vil den også hedde det rigtige. Og så siger I igen, ja, hvorfor ikke lægge den map ind her? Så jeg heroppe, der højre klikker Add Current Folder. Og så den der, den kan I se, jeg har mange. Så ved jeg, det er A, B, C og D-klassen. Fordi jeg kan ikke se, du hedder jo det samme. Så og så siger jeg save. Og så retter den selvfølgelig navnet der, hvor der står projekt 4. Det bliver nu rettet til det rette projekt. Så vil jeg også meget gerne have min bygningsmodel ind, sådan så den også er klar. Og det gør jeg nok på den hurtigste måde ved at gå op og sige file, save as, projekt, eller project. Når jeg er herinde, så vil den nok stå, den husker den mappe, I lige har været inde i, ellers kunne man jo klikke hernede, og så kan jeg lige tjekke, her er det anden af, yes, det er det. Så den ligger herinde, men den skal ikke hedde det der, den skal jo hedde det, der er hernede. Så jeg tager lige den her, siger Ctrl-C, går tilbage, klikker hernede, siger Ctrl-V. Læg mærke til, hvor tit jeg bruger det her Ctrl-C, jeg bruger det hele tiden. Så jeg er meget, meget sjældent, jeg taster noget, for lige så snart jeg selv taster noget, så laver jeg fejl. Hvis ellers er det her genereret rigtigt, så burde de her filnavn være genereret rigtigt. Og nu har I to filer, og den der, den lukker jeg ned. Og så er jeg faktisk klar til at skulle lave modellerne. Så jeg har altså to, en bygningsmodelfil og en terrænmodelfil, hvor i der intet er nu. Men jeg har bare genereret navnet, og det er jo en opgave for sig. Bare få navnet ind. Og jeg ser alt for tid. Jeg håber på, at denne her gang, det måske lykkes, at I bruger A104. Lad os nu se. Det kunne jo være at sige, at hvis man ikke bruger A104, så kan man ikke få 12. Det kunne godt være, at man skulle indføre det.